Jeg er ikke klar. Så. Hvem vil se verdens sindssygeste Mindstorm-maskine? Hvem har lavet den der, Majs? Det har jeg selv. Og den er sindssyg. Så alle tingene bevæger sig. Og den er så sindssyg. Og halen bevæger sig. Og nu er den bange. Og nu er den bange. Meget bange. Og nu er den ikke bange. Fra en eksploderet. Og prøv at se her, hvad den har herhenne. Hjul og kæbe og hale, der kan bevæge sig, når benene bevæger sig. Farvel.